sindssygt, det var super. Sekund, Jan. Sekund, Jan. We are here at the Green Planet and you see a very special fish. Yeah, was ist das? Das ist eine das ist eine En meget sjældent art. Og så har vi bare en eller anden fisk der og der. Det er lige meget, mand. Ja. Vi fandt lige en elevator midt i junglen. Det er fordi, I ikke regner med alle sammen at tage sig. De er bare kan for at komme op. Her har vi lige et par duer, der sidder og snaver. Hold op, det går vildt for sig der ved de der to duer der. Wow. Ja, videre. Kan du se, hvad der er herinde? Så prøv at komme herned og kigge der. Vi er lige nu lukket ind med nogle flagmus. Åh nej. Der lugter ost henne. Nej, ja, du smutter bare. I wanna be Batman. Åh, der flår lige enormt hoved der. Så er der de der flagmus. Oh my god. Huh? Den har sådan noget rock'n'roll hår. Kan du gøre det her? Det er det, man kalder punkerfrit. Der er en slange der, og han skider bukserne, når han ser den. Far, prøv lige af den. Hvad er en mand? Var du sejt, far? Jeg er faktisk rimelig kængkomme. Alle de her dyr her, de sidder bare chiller og slapper af og virker helt grufulde. Så er der bare ham her, Markeren, der har bare sagt, det jeg gider ikke mere. Og så har bare lagt sig til at sove op i et hjørne. Jeg er en glad lille go-boy. Ja? Boy, de har to little bumps. Ja? Female don't have flat. Okay. Hello. Hvad laver du? Hello, chicken. Nu kan man virkelig se, at Dubai det er bygget midt ude i ørkenen. Fordi nu er vi kommet lidt ude fra Dubai. Der er begyndt allerede sådan at vise tegn af ørken. Vi er nu ankommet til, jeg ved ikke hvad hedder det for, IMG World of Adventure. Der er rigtig mange mennesker. Så skal vi se, hvad det går ud på. Mor, hvad laver du? The world's largest indoor theme park. Ved du hvorfor jeg filmer på dig lige nu, far? Jeg skal ikke, mand. Far, speedboarden, det var bare lige en smagsprøve. En lille appetitopvækker. Det skal nok blive sjovt. Må hun... Nej! Zebra! Det der, det har jeg set rigtig meget af. Fantastisk. Hende der security dame der, hun sagde, at vi ikke måtte have vores stativ af, vores kamerastativ af. Så nu skal vi gå rundt sådan der og filme. Totalt uprofessionelt. Ja, det er lidt uprofessionelt. Vi er allerede i gang med at prøve en af de vildeste gazeller, der er i bygningen lige nu. Og den er lige der. Oh my god! Oh my god, man. Oh. And I'm hungry. Oh, we can eat after. Er der langt ned, Naja? Ja. Ej, vi ser hvad så. Maybe they have bitten. Jeg er lige blevet færdig inden ved det her sted, Adventure. Jeg fik ikke filmet så meget herinde. Det kommer jeg til at se på mor og fars blog. Jeg tager nogle videoer ind på Insta. Så det må jeg lige tjekke ud der. Nu skal vi videre. Vi sidder og venter på vores Uber lige nu. We're going on a trip. Er der noget, du vil sige? Nej, jeg lige slukker. Prøv at se skyggen her. Prøv at se. Jeg er lige kommet ind i Uber'en. Jeg ved ikke helt, om jeg vil filme op. Det gør jeg alligevel, fordi jeg er savage. Ja, det er meget interessant. Skider snart i bukserne af spænding. Fordi vi er jo på vej hen til... Jeg har glemt, hvad det hedder. Men vi er på vej derhen. Vi er kommet ud af Uber'en, og vi har lige været igennem alt muligt billetkontrol og alt muligt, men det gad vi ikke til at filme alle morgen, det gad vi ikke til at filme, nej, det gør vi ikke. Vi er inde i Global Village. Der er alle mulige forskellige ting. Vi har blandt andet Burj Khalifa lige her, wow, som er verdens højeste bygning. Ja, ja, ja. Den er selvfølgelig lidt højere i virkeligheden, ikke? Den ligger inde i Dubai by. Ja.
gør et eller andet crazy. Yeah! Så måden på klubbet Village, det fungerer, det er, at alle de her afdelinger her, de er inddelt i forskellige lande. Så vi har Yemen der, og så har vi der, Iran her, og Marokko, Egypten, Saudi-Arabia. Du skal filme dig selv, Max. Filmer jeg ikke også mig selv? Nej. Mens I står og tager Instagram-billeder, så kan vi lige fortælle om, hvad der er sket indtil videre. Okay. Eller bare god. Vi har set de forskellige lande. Vi har langt fra set de forskellige lande, men vi har set sådan cirka halvdelen af alt det her, tror jeg. Jeg vender tilbage, når der sker et eller andet ultra mega spændende. Bare gå på scenen, og vi viser dem, hvem der bestemmer. Så vi kom til Europas afdeling, og det første vi ser, det er en mojito bar, hvor vi kan få noget alkohol. Vi kom ind helt derhen ved Eiffeltårnet, og så gik vi hele vejen rundt om her. Det er ved at komme til vejs ende, det her fis her. Mor og far, deres vlog, der er der rigtig mange clips herinde fra. Se, han er i gang lige nu. Det skal vi, ja. Vi sidder lige og slapper af her ved Burj Khalifa. Der er faktisk fri wifi her over det hele i Dubai. Og det lader lige an. Ja, hvor kom jeg fra? Jeg tror, vi skal tilbage på hotellet nu og chille. Det var det for Global Village. Vi tager hjem. Det har været mega fedt. Så siger vi tak for mig. Det plejer jeg faktisk at sige. Bare så siger vi tak for... Hvad? Hvad snakker du om, du skulle sige tak for mig? Det er nok en af de eneste gange, jeg har set far løbe. Og det er fordi... Vi kommer for sent til vores Uber! Jeg er en glad lille cowboy! Var det hårdt? Nej. Vi nåede det skide godt. Der har vi det rigtige Burj Khalifa. Det kommer senere i vloggen. Vi skal helt op. Helt op på øverste etage deroppe. Det er der. Helt op på øverste etage. Så vi kommer ud på... Wow, allesammen. Hvad sker der? Jeg fik ikke lige noget godnat eller sådan noget fisk i går, men godnat siger jeg bare nu så. Og så godmorgen. En ny dag er startet, og vi er på vej til Atlantis Hotel. Der er over 1000 værelser. 50 Cent, han er i Dubai lige nu. Vi har lige aftalt, at vi skal mødes med ham på Atlantis Hotel, og så lave måske lige hurtigt en sang med ham. Hvis vi har tid. Ja, hvis vi har tid, så vi lige kan presse ind i kælderen, så... Alle her har bare et eller andet dyrt tøj på eller sådan noget, og vi kommer i her wide-skorter og flip-klapper. Vi er kommet længe ind på hotellet, og der er kommet akvarium midt i det hele. Og nu kan jeg forstå, at vi får taget et billede, så jeg... Ja. Indtil videre er det et udmærket hotel, synes jeg. Det skal se Hotel Vojens. Der er en mand, der er i gang med at blive spist af nogle fisk lige nu. Han svømmer rundt der. Inden i hotellet, sådan bare lige midt i ingenting, har de bare lige valgt at sætte et akvarium. Hej hej. Skal vi have et billede igen nu? Ja, det er nok. Jeg tænkte på, om vi lige skulle gå derind og lave en anmeldelse. Måske lige se bag køkkenet. Det er godt nok, det har lavet derinde. Ja. En kendt top. Ham. Gordon Ramsay. Gordon Ramsay. Champions Atlantis. Det går helt i fisk. Ej, mor. You mad, bro? You mad? Da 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 da. Ej, føj for satan. Ej, de er levende. Ej, de er hummer. Ja, de er levende. Hvad er du regnet med? Tag en god gang hummer, så det er jo ikke af vej. Prøv lige at sige det igen, far. Tag en god gang hummer, så det er jo ikke af vej. Det er jo nok af. Det er Nemo. Jeg ved ikke lige, hvor Dory er henne. Der er Dory faktisk. Kan du se? Der er Dory. Embrasen.
900 kilo kan veje. Det er en meget chill fest, den ligger bare og gør ingenting. Around me are familiar faces, worn out.